Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til All The Mods 8. Jeg tænker på, at vi i dag skal starte med at få lavet trådløs strøm, så vi skal trække de her kabler alle steder. Jeg prøvede at gøre det i en af de tidligere episode, vi brugte det her, der hedder Flux. Men på det tidspunkt havde vi ikke... Jeg kan ikke stave. På det tidspunkt havde vi ikke Ender Pearls og Blaze Rods. Så det vi skal starte med at lave, det er... Vi skal lave den her controller. Hvor er den henne? Den der Flux controller, og der skal vi bruge de her Flux blocks og de her cores. Jeg ved ikke, hvor mange skal bruge, vi kan lave. Nu lavede vi 64 af dem. Og så controlleren, der skal vi lave de her blokke her. Den skal bruge 5, stod der. Så skal vi lige smide dem, 3, 4, 5. Vi kan lige lave et par stykker ekstra. Sådan. Vi får nok brug for dem. Der er controlleren. Så kan vi lave den. Okay. Og så skal vi lave en plug. Det er den, der tager strømmen ud af systemet. Og points, det er dem her, det er dem, der modtager strømmen. Og dem skal bruge så mange af, vi kan få. Nu lavede vi 4, så kan vi lave nogle flere af dem der. Sådan, og så lave nogle flere af de her points her. Så det er sådan set det eneste, vi skal bruge fra den her modpack her. Hvad er det? Jeg bliver bare ved med at lave dem om til en point. Jeg ved ikke, hvorfor den gør det her. Kan jeg ikke lave recipe på det, den der, jeg skal lave? Sådan, nu har vi 8. Det går nok. Godt, så det vi så kan sætte op, det er den her Flux Controller. Vi kan bare sætte den her ned. Det betyder ikke rigtig noget, hvor den sidder. Den har ikke forbindelse med noget som helst. Det hele foregår trådløst. Jeg højreklikker på den, og så starter vi med at sige, at vi skal vælge et netværk, og vi har ikke noget nu, så vi laver et. Og så er det vigtigt at sætte den her til det rigtige. Jeg spiller på en single player, så det er ligegyldigt, at jeg sætter den bare til public og vælger en farve. Så har vi skabt det netværk. Og så kan vi så se, hvad der er slået til, og hvad der er forbundet til. Der er ikke noget lige nu. Men wireless charging, her, network selection, den der, wireless charging, så kan vi slå til, at den skal trådløst lade vores ting op i vores inventory. Så det er armor slots og curiosity slots, det vi har på hotbaren, og det vi har i vores hånd og i vores offhand. Så skal vi sige enable, og så er det vigtigt at trykke på apply her. Okay? Og hvis vi så går ind i den igen og går over på wireless, så kan vi se, det hele er slået til. Okay? Så skal vi så finde et sted, hvor den skal modtage strøm fra. Lige nu har vi det her, der genererer strøm, men heroppe, der har jeg også sat noget op. Hvor jeg har sat nogle vindmøller op, fordi jeg skulle lade et batteri op. Så hvis vi lige tager den her væk, og så tager det der væk. Vi kan egentlig godt lade den her sidde, det er fint nok. Modtager den strøm nu? Lad os lige prøve at se. Ja, den modtager strøm. Så hvis jeg siger en plug, og vi sætter den på den her et eller andet sted, bare ovenpå. Boop. Og så siger til den her, at toppen, det skal være output. Så kan den her nu modtage strøm. Lad os se, om vi kan se det et eller andet sted. Vi skal lige vælge vores netværk. Jeg kan se, den er slået. Der er en controller, og den fortæller os, hvorhen den er. En XYZ-koordinat, den er dernede i vores base. Og den her, den er heroppe på en Y301-plug. Så vi skal nu skal have et eller andet, der skal bruge strøm. Lad os prøve at gå ned igen. Boop. Og så herover har jeg sat en ting op, bare at generere sand. Jeg har en aqueous accumulator, en igneous extruder hernede. Og den skal have lavet på den ene side vand på den anden, og så kan den lave cobblestone. Og hvis du putter en magma blok nedenunder, så kan den lave almindelig stone og så videre med soul soil, så får du basalt og så videre. Og det bliver så puttet op i en kasse, og jeg putter den ned i en polarizer her, som ikke får nok strøm. Og det bliver så trukket over i den her, som genererer. Den her, den laver cobblestone om til grus, og den her, den laver grus om til sand, og det putter den så heroppe i. Og jeg har den her til at give dem strøm, men det er ikke nok. Så hvis vi nu tager den væk, og så ser vi, at vi sætter en plug her i stedet for. Boop. Og så skal vi højreklikke på den, og vælge netværket. Sådan. Og så burde vi kunne se nu. Jeg skal lige bede den der om at tage strøm ud. Du skal tage strøm ud af den der. Sådan. Og nu kan vi se, at den tager 256 her. Den tager 256, når de der to maskiner de kører. Eller indtil den fylder de her kabler op, og deres strømbuffer. Bufferen er ved at blive fyldt op lige nu. Og når den er færdig med det, så vil den falde til, hvad den nu bruger. Men du kan se, at den tager strømmen op på vores plug helt op i himlen, og så sætter den det her ned. Og det her, det kan jeg gøre kryds af dimensioner i nether, i andre dimensioner. Kan du bare sætte sådan et point på der? Og så lader den det op, der er forbundet til det. Så vi kan tage alt det her ned nu, og sætte det hele deroppe, hvor det genererer mere strøm. Og så kan vi få meget mere strøm ud af det her. Og så kan vi bare have de her points her på vores maskiner, eller på et kabel, der forbinder alle maskinerne. Det er helt vildt smart, og jeg har glædet mig til, at vi får det her trådløse strøm. Plus,
at nu holder den hele tiden min, hvor er den henne? Dernede, den holder hele den tiden, den der er ladet op, og den der er ladet op. Kan I huske, vi skulle lade den op? Det skal jeg ikke længere. Alt jeg har, der bruger strøm i det inventory, det er altid ladet fuldt op nu. I går, da jeg spillede lidt på det her, der var jeg nede i Deep Dark. Og der lykkedes det mig faktisk at slå en warden ihjel. Og det er en af de tasks, du har herinde under Bounty Board. Jeg tog ham bare med pile på lang afstand, og så for han aldrig kom i nærheden af mig. Jeg har en rimelig god bue. Men han giver mig den her All the Modium og Ingot. Og den er rigtig vigtig, fordi det er den måde, vi kommer videre her. Hvis vi kigger herop, den allerførste ting herop, det er All the Modium. Og det er simpelthen noget, der fortæller os om de her tre årsager, vi skal bruge for at komme videre, og de laver nogle rigtig gode ting. Så nu har vi fået den der Ingot der, den her. Men egentlig så er det meningen, at vi skal finde den her All the Modium ore, og den fortæller her, at de kan blive fundet i Deep Dark Biomes along with ceilings and walls, og der skal du så finde den her. Og hvis vi kigger igen på tasken, så ser den sådan her ud, når den er i væggen. Den ligner meget guld, faktisk. Og der står også her, hvorhen du kan finde den hen. Så du kan ikke bruge et quarry, når vi skal lige den der. Men den her kan vi bruge til at lave det, noget, der hedder... De har lavet noget, der hedder Sight Potions herinde. Hvis lige siger... Sight, og vi siger All the Modium. Den der, All the Modium, det hedder den første af de her ingots. Der er tre, den næste hedder Vibranium, den sidste hedder Unobtainium. Men det her site her kan vi lave. Og hvis vi laver det, så skal vi tage den der ingot, vi har fået nu, sammen med de her tre ting. Der skal vi lige bruge en pestle, og vi skal bruge en mortar. Hvor er den henne? Det er lige den her et eller andet sted. Der, og en mortar. Den der. Okay. Og så skal vi bruge noget knust af det her, og det gør vi ved at bruge de to ting, vi lige har lavet, og nogle ender pearls. Vi laver bare en stak, fordi vi har en masse af det hele. Og så kan vi tage den der derop, og så havde vi ender det der, vi lige har lavet til jer. Og så får vi det her All the Modium Powder. Det kan vi smide herind. Og jeg har opgraderet alle dem her til den største. Det er, hvor de har 9 af de her settings. Og det er bare ved at bruge de her installers her. De her, som jeg viser første gang, hvor du installerer fra basic op til den næste og til den næste. Og jeg har kun lavet en maskine, og så har jeg bare opgraderet dem. Okay, men nu fik vi den der, hvad står der her, calcinated All the Modium Powder. Det skal ind i den her, men vi skal først lige have sukker i den. Sådan. Og så når den kommer ned, så får vi noget, der hedder Mundane Potion. Og det skal vi bruge hernede, og du får Mundane Potion ved at putte sukker i. Det er det nemmeste. Du kan bruge andre ting, men jeg har masser af sukker. Så. Okay, så når den er færdig, så putter vi den her i, og så får vi Potions of All the Modium Sight. Og det kan jeg prøve at vise jer, hvad det gør. Putter vi den her ind nu. Og vi kan ikke rigtig bruge det til andet end det for nu. Så lad os lige komme af med det her. Og så skal vi finde noget blaze powder. Så skal vi sådan her. Og sådan her. Og så tager vi de her tre, når de kommer ud. Kom så, skynd dig, lille ven. Jeg beklager, at den her video er lidt forsinket. Jeg blev ramt af det der Roskilde, så jeg var helt død i en halvanden døgn. Det var meget, meget ubehageligt. Nå, nu har vi så de her All the Modiums her. Dem kan du drikke, og så kan du se All the Modium i 2 minutter og 30. Men hvis du tager 3 af dem sammen med Blaze Powder, så får du de her Charms her. Det gør det samme, men den kan du tænde og slukke. Det kan du ikke med en potion. Når du drukker den, så har du 2,5 minutter. Den her kan du tænde, og så når du finder noget, så kan du slukke for den, og så fortsætte på den måde. Jeg skal lige se, om jeg har en Unbreaking Book herinde, fordi det er nemlig rigtig godt at putte på. Det har jeg ikke. Det kan være, jeg har en nedenunder. Jeg vil lige prøve at se, fordi det er rigtig godt at... Hvor er min nedgang henne? Jeg er forvirret. Det her herovre. Undskyld, jeg forvirrer mig selv. Lad os se, om jeg har en breaking book herinde. Looting, multishot, accuracy. Det havde jeg. Ej, hvor heldigt. Fordi så kan vi putte det på den her, og så holder den meget, meget længere. Fordi det, der sker, at den er, når den er tændt et vist stykke tid, så tager den en... Hvad hedder det? En durability. Så... Nu skal vi bare se, om vi kan finde noget deep dark. Jeg synes, jeg havde fundet noget. Det er nedenunder, hvor jeg bor, faktisk. Lad os prøve at løbe dernede. Det er også hernede. Hold op med det der. Ja, sådan. Og jeg vil lige aflevere min exe. Jeg har lavet den her Experience Crystal herover. Experience Crystal. Den er ikke svær at lave. Du skal bruge en af de her bottles of enchantment. Den finder du ude i verden. 3 emeralds. Det her, det er bare lime glass. Den cykler igennem, men en af dem er lime glass. Og det her, det er black concrete, og det laver bare på black concrete powder, som I kender. Så den er nem nok at lave, og den kan så holde din XP. Så putter jeg bare lige min XP ind i. Nu har jeg ikke nogen, og så kan jeg tage dem ud her. I kan se ned på min XP bare nede i bunden, hvordan jeg kan tage XP ind og ud. Så
Så det er rigtig godt, specielt når vi kommer til at skal enchant nogle ting, der koster 60-80 levels at enchant et item i gangen. Det kommer senere. Så er vi ved at være nede, og så var der noget deep dark herhenne. Skal vi ind til venstre her. Jeg har været herinde en del for at hente. Det er også herinde, Warden vågnede. Og så spawnede han derover, og så stod jeg her med min bue og skød ham. Og han nåede ikke næsten at komme hen til mig, men så fik jeg ham, fordi jeg har en god bue. Men lad os prøve at se, hvis vi slår den her til nu. Nu lyser den. Og så kan vi prøve at flyve rundt hernede og se, om vi kan finde noget. Det er rimelig sjældent, så det er ikke sikkert, at vi finder noget overhovedet her. Det er ikke sådan noget, fordi det vil lyse igennem væggene også. Men vi skal finde et andet område af det her også. Lad os prøve at se. Jeg prøver bare at gå rundt i det her område. Så længe der heroppe står Deep Dark, som lige skiftede. Det her, det er ikke Deep Dark. Der. Så længe der står Deep Dark der, så kan du finde det her med den her charm, jeg har på nu. Men det ser ikke ud, som om vi har held med os endnu. Det her, det er ikke Deep Dark. Det kan være, det heroppe bliver til Deep Dark igen. Der er et eller andet her. Der er noget guld, det kan vi da godt lige tage. Jeg kigger efter en gul outline. Den er meget tydelig at se, når den dukker op. Nu kommer Warden snart igen. Der er ikke andet at gøre, end at lede efter det. Og der er en basalt, der hedder, tror jeg nok, de hedder. Se, jeg har en god bue. Han døde med det samme. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, ham der. Det kan være, at jeg skal prøve at flyve lidt rundt og se, om jeg kan finde det her, og så jeg kan vise jer, hvordan det ser ud. Fordi vi får brug for en del af det, men der er forskellige måder at få det på. Og den første måde, det er den her, hvor vi er nu. Nemlig i Deep Dark, der skal du lede efter det. Og det er enormt farligt, fordi Warden han kommer hele tiden og generer dig. Men jeg har ikke fundet endnu. Vi kan se nede på min hotbar dernede, at den lyser. Og vi kan også se, hvis vi kigger herinde, så har jeg det her All the Modium site, som fornyer hele tiden. Ja, jeg prøver lige at se, om jeg kan finde noget, og så kommer jeg tilbage. Nå, jeg var dernede et stykke tid, og jeg var ikke i stand til at finde noget All the Modium dernede. Så vi prøver lige at hoppe rundt et andet sted hen, som er langt væk fra vores base her. Og jeg var herude på et tidspunkt lede efter ting og fandt det her område, hvor der var en desert, hvor jeg havde taget en masse sand, som I kan se. Så der var et piratskib et eller andet sted. Der er en roguelike dungeon derovre også. Jeg kan se, lige prøve at lande. Jeg synes, der var et piratskib et eller andet sted derovre. Og det har Illages. Så, men det jeg tænker, grunden til, at vi tager herud, det er, at hvis jeg højklikker det her kompas, så kan vi prøve at søge for Deep Dark. Og så skulle den helst finde den hjemme, hvor jeg bor. Lad os prøve at se, den peger den her vej, J. Det er ikke tilbage mod, hvor jeg bor, okay? Så vi kan bare prøve at flyve derhen. Nu skal den godt nok lige generere verden, så det kommer til at tage noget tid. Tryk på hover. Ja, det kommer til at tage noget tid, specielt når jeg optager. Nå, som god YouTuber glemte jeg at optage, eller jeg optog, men jeg optog de forkerte ting. Jeg optog ikke, når jeg trykkede, eller ja, det gik galt, og jeg mistede den sidste halvtimes optagelse, det beklager jeg, fordi jeg har fundet det, jeg ledte efter. Og så forklarer jeg en masse ting derefter, men det er desværre gået tabt. Jeg vil simpelthen ikke finde en ny, men al den tid, jeg er hernede, så kommer ham der Warden der efter mig, det er rigtig irriterende. Jeg vil se, om jeg kan finde en mere af dem her, så jeg kan vise, hvordan de ser ud, de der ores i væggen. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde en, fordi jeg har allerede slået tre wardens ihjel. Fordi de bliver ved med at spawne på mig hernede. Så jeg prøver lige at se, om jeg kan lede efter en mere af de der blokke. Det er nemmere, når man flyver, faktisk. Det kan være, der er en herinde. Er det her Deep Dark? Det her, det er Deep Dark. Lad os se, om vi kan finde en. Der skal være en gul blok i en væg, der lyser. Vi burde være til at finde herinde. Det her er et stort område med Deep Dark. Det burde være herinde et eller andet sted. Men som sagt, det er rimelig svært at finde i den her dimension. Det er nemmere i... Der er en. Det er nemmere i en anden dimension, der hedder The Other. Men den kommer vi til. Hov, her er en monsterkasse. Den kan vi lige lade spawne. De dropper nemlig gode ting med dem her, når de dør. De dropper ikke normalt loot. Ikke når det er sådan en monster lootbox, der er skrevet der på gulvet. Og nu får vi lige en masse tæsk her, det er godt. Lad os lige slå den der fra igen. Nu kan lige suge for ham der. Så vi kan nok den der heksen der. Åh, jeg skal have noget af en larmer, det her. Det er godt, men vi kan snart lave noget bedre, så.
Der var en. Hun blev til en dude pinata, hende der. Det var det, hun eksploderede, da hun døde. Det betyder nok, at jeg har en hel masse af et eller andet. Ja, hun droppede en music disc, og fordi hun blev en dude pinata, så dropper hun 8 eller 12 af dem eller sådan noget. Det er helt vildt. Kan vi snart få noget ro her? Hvem er stadigvæk efter mig? Dig? Hold op. Gider jeg ikke slås mere. Er der flere? Som er der et raid her under jorden, i deep dark, i mørke. Okay, de der F3B der, de kan godt være lidt irriterende. Okay. Kan vi lige få ro på her, og se hvad vi alt sammen har gået. Prøv lige at se, hun har bare... det er skørt det der. Nå, men vi fandt den her, vi ledte efter. Og mine den. Og så får vi de her... dem her. Raw All The Modium. Og med den, der skal vi så bruge noget, der hedder en hammer. Jeg har en herinde. Og så tager du den her. Og så får du det her dust. Og det smelter du så. Og så får du dem her. Og ud af dem kan du lave... Og det er det, jeg har i min hotbar her. Der kan du lave det her Olimodium Powder, som du så smelter. Og så putter du det i en brewing station her med en mundane potion. Det er bare vand med sukker i. Så putter du den der i. Og så får du det her Olimodium Sight, og det er det, der gør, at blokkene de lyser op. Når du så har lavet tre af dem, så laver jeg den om til det her, så du får en charm, og det er den, jeg har hernede, der lyser på min hotbar hernede. Jeg slukker den lige. Boop. Og den varer så 2,5 minutter, du kan tænde og slukke for den. Men jeg puttede Unbreaking 3 på den, og så varer den meget, meget længere. Og på den måde kan vi nu finde mere af det her. Og med det her har vi fået de her Olimodium Nuggets, og der har jeg lavet de her teleport pads. Jeg har sat en teleport pad op hernede. Og den skal du bruge ved at højreklikke med en tom hånd på den. Sådan. Og så kommer vi ind i det, der hedder Mining Dimension. Og der er ikke rigtig noget herinde, udover... Hvis jeg kigger op på min Y-koordinat nu. Vi starter rigtig, rigtig højt op i verden. Op ved 250, og så går den bare nedad og nedad og nedad. Og den bliver ved med at gå ned til Y-64, tror jeg det er. Jeg ved ikke, om... Jeg tror ikke, at vi kan flyve hurtigere ned ad det her. Men nede ved Y-64... Jeg skal lige se, har jeg... Jeg har ingen enderpearl på mig. Nede ved Y64, der skifter den nemlig, og så bliver den til... det bliver den til nether. Og når den kommer ned til Y0, så bliver det til... Hvad hedder det? The End. Og I kan se her, nu kommer vi ligesom ned i deep slate. Det vil sige, det vil være under Y0 i en normal verden. Men hele den her verden er løftet op mange, mange, mange blokke. 120 blokke eller sådan noget. Og I kan se hernede ved Y64, så skifter det så til nether. Og dernede, kan I se det gul dernede, det er nede ved Y0, der skifter det til the end. Og herinde kan I finde alle de samme items, som der er i the nether og i end. Så hvis I kommer til at mangle nogle af de her ting, så kan I gå herinde og lede efter dem, og så kan I få en masse ting herinde. Den anden ting, vi kan bruge de her teleport pads, er de teleport pads, det er nogen, vi har en quest for herinde. Det er den her, der skal vi prøve at bruge de her nuggets her. Det er derfor, vi ikke kunne gøre det for nu. Det er, at vi kan tage til den her mining dimension, står der, det har vi gjort. Men vi kan også tage til the other. Og vejen, vi kommer til the other, det er ved at sætte den her. Den her, den skal vi sætte i nether, og så højreklik på den, og så kommer vi til the other. Så det gør vi lige, jeg skal lige tømme min taske. Inden vi går ind i den anden dimension der, så vil jeg lige lave den her hakke, fordi vi kan ikke mine... Det næste materiale, før vi har den her hakke her. Så vi skal lige have... Hvor mange af dem der skulle vi have? Pinden af dem skal vi have. 3 af 1. Sådan. Og så skal vi have den her op. Sådan. Der. Det er dyrt at lave dem her, men det er bare indtil du får en god indkomst af de her forskellige ting. Okay, kan vi prøve at se, om vi kan få noget godt enchant på den? Det vil være fedt. Vi skal lige have nogle flere levels. Sådan. Self-touch. Ja, det er måske okay. Godt nok. Så tager vi den med. Og så skal vi til... skal vi ind i nether nu? Up. Sådan. Og herinde kan vi så sætte den her i lanser der, og så må jeg ikke have et skjold i hånden. Shift højreklik på den. Det tager lidt stykke tid, fordi den skal generere en ny verden. Kom så, ven. Sådan. Og nu er vi i den dimension, der hedder The Other. Jeg kan lige vane mine omkring mig her. Hvor er den her? Shapeless der. Tak. Sådan.
Og nu fordi vi har samlet den her blok op her, så får vi den her, fordi vi skal have den blok, der får vi at vide, at der er en masse ore herinde. Der er virkelig meget ore herinde. Ja, og der, vi skal finde noget, der hedder piglets. Jeg har ikke fundet dem endnu, jeg ved faktisk ikke helt, hvor de er. De her bær, vi får som belønning, det er, de giver mig night vision. Men jeg har fundet de her i en af de der levende kister, som giver mig night vision. Så jeg behøver ikke spise dem her lige nu. Hvad stod der ellers, vi skulle gøre herinde? Vi har fået den her, der får vi en ekstra den her. Fedt. Og vi er kommet til de andre, så får vi nogle ekstra ting her. Okay. Se. Nu kan vi bruge den her nemlig, fordi den er... den har ikke nogen durability, den her hakke. Så jeg vane miner bare nedad. Den holder uendeligt, den her. Så bliver godt at få noget efficiency på den. Fordi det er den hakke, vi skal bruge hele resten af spillet. Den går aldrig i stykker, og den kan mine alt. Når du kommer til, og du skal finde det næste, som hedder Vibranium, der skal du have den her hakke. Og Unobtainium er også nok med den. Der, du kan ikke engang lave en Vibranium eller Unobtainium hakker. Det findes ikke. Så vi snart begynder at komme ned til noget mere interessant end det der sten deroppe. Se, vi begynder snart at finde en hule her, synes jeg. Okay, hvad kommer vi forbi en hule? Ikke rigtigt. Nej. Ja, se det her. En nem måde at tømme dit inventory på, for det er at slukke din magnet selvfølgelig, og så bare trykke Ctrl Q. Og så alle de stakker, du har det i dit inventory, det smider du ud på den her måde. Du kan så ikke smide dem alle sammen på en gang, det er lidt irriterende. Sammen med dem her. Okay, lad os komme videre. Vi skal ikke bruge den hakke, vi skal bruge den her. Og I kan se herinde, der er masser af det her, af mange forskellige ore. Nu prøver jeg at tænde den her Unobtainium site. Det er lige her omkring Y0, vi finder det her Olimodium og Vibranium. Nu fandt vi et åbent område her, okay? Så har vi venner også. Det er godt nok. Så kan vi begynde at flyve lidt rundt. Så, okay, det var en meget lille cave, det her. Verden fortsætter opad. Ja, og hen er, ja. De her caves, de er gerne sådan aflange. De går på langs af verden. Oh. Ham der er spawnet på en rygsæk. Åh, her er Willerskilt. Det er grunden til, at han spiller musik. Det er, han spawnet med en rygsæk. Lad os se, om vi kan finde noget Olimodium. Det er herinde et eller andet sted. Det der, I kan høre hele tiden, hvor de siger bang, og så står der en eller anden, der spawner. Det er Apotheosis-modden, der spawner bosser i nærheden af dig. Og jo bedre boss, jo bedre loot får du, når du slår dem ihjel. Au. Se, om vi kan finde noget af det her. Hvor er det? Jeg har den slået til. Det er ikke sikkert, at vi finder noget lige her. Og det her, vi kom ind, eller hvad? Jeg kan aldrig huske det her. Nej, her går længere ned. Au. Der er et item, du kan få, der negater fall damage. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Nå, jeg prøver lige at lede lidt herinde. Okay, jeg har bare minet en lige linje her. Som I kan se, vi er bare derhenne før. Og så er en åbning her, og jeg tænker, at vi lige kigger, hvad der er herinde. Og der er faktisk det, vi kom efter. Jeg ved ikke, om I nåede at opdage det der. Ja, alt det her, det er ligegyldigt. Alle de her ores. Vi har så mange ores. Og vi kan også bare bruge vores ores setup. Men den her ores, se den her. Det her, det er Vibranium ore. Og det gør du så det samme med, at du laver det om til en potion. Og så laver du den potion om til... hvor er det, du er, ikke? Jeg kan ikke få det. Jeg skal... Undskyld, jeg må ikke selv touch den. Og jeg kan ikke smadre den med den der. Så jeg bliver nødt til at finde mere Olimodium. Eller fjerne den her. Jeg tror bare, jeg fjerner den her enchant her. Lad os lige prøve at komme hjem. Jeg har flere af de her waystones. Så skriver jeg lige, at vi fandt Vibranium her. Sådan, og så home. Okay, og så har vi en... hvor er jeg henne her? Jeg bliver altid lidt forvirret, når jeg lige kommer igennem. Her har vi virkelig ikke en grindstone. Det vil lige have. Jeg har en nede ved mit setup, nede ved min enchanting. Men jeg har vist ikke en heroppe. Nej, vi sætter bare en her. Så tager vi lige den der af. Du har bare subtouch. Lige sluk for den der. Er der ingen grund til, at den kører, når vi ikke bruger den. Boop. Og så tager den her. Og I kan se, uden efficiency, så tager det lang tid. Tada! Og så får vi bare Vibranium ore, og det var en af de her quests herinde, og så får vi flere af dem. Bounty board. Hvad har vi gjort herinde? Nå, det er bare Wither Skeletons. Okay, og hvad siger den herinde? Jeg synes, den siger, at der er en quest mere. Ah, her. Fordi jeg har lavet den her hakke her. Okay.
Du kan lave det her svær her. Det er ikke så dyrt at lave, og det gør 16 skade, men jeg vil hellere lave det her. Det gør nemlig 24 skade. Og det er så premium sort. Og der skal vi bare bruge en masse af de her det her Supreme Essence. Og det er derfor, jeg startede med at vokse det tidligt. Fordi vi får simpelthen så meget af det over tid. Okay, raw. Så skal vi så gøre det samme, som vi gjorde før med den her. Og så får vi nogle flere af de her to af dem. Og vi fik en mere af dem der som belønning. Og de skal så bare koges dem her. Vi kan smide dem her, og den er hurtigere. Boop, boop. Og det er den måde, du får de her ores på. Og der er specielle steder, du kan finde dem. Men inde i den der The Other Dimension, derinde, hvor vi fandt Vibranium her, derinde kan du finde de her to ressourcer. Og den tredje ressource, Unobtainium, det er i yderkanten af The End, i en bestemt biome, der hedder End Highlands. Men der er vi ikke kommet til endnu. Men jeg tror, vi stopper nu. Jeg synes, afsnittet er blevet lidt langt. Vi er kommet til at lave de her gode tools. Inden næste gang, tror jeg, vi arbejder på at lave det her. Det er bare, hvis I kender det her system her, så skal vi bruge Inferium til alle de her ting her. Alt, hvad der deler det her, skal vi bruge Inferium til. Og på at komme op til den næste af de her, skal vi bruge endnu mere Inferium. Så jeg tror på at lave en af dem her. Så Premium Essence skal vi bruge 1024 af dem her. Undskyld, det er for at lave en. Men ja, det kan jeg sidde og rode med her. Hvad fik vi her? Looting plus 1. Det er fedt, det kan vi putte på vores... når vi laver et godt svær, det gør vi også snart. Det skal jeg vise jer et trick. Men det må vi komme til. Jeg vil stoppe her nu. Tusind tak, fordi du så med. Jeg vil lige nævne her til sidst, at hvis der er noget, du synes, jeg springer over, eller der er noget, du synes, jeg går for hurtigt igennem, og du gerne vil have forklaret lidt mere detaljer, så må du lige se til, fordi... nogle gange så tænker jeg ikke over, at jeg har spillet det her i flere måneder, og I måske ikke har. Så sig til, hvis der er noget, I gerne vil have, jeg skal gå mere i dybden med, og så vil jeg smutte for i dag. Tak fordi du så med. Hej hej.